Hej alle sammen. I dag skal vi lave noget med Tina Torp. Vi skal nemlig have lavet sådan noget krabbejern. Sådan noget krabbejern. Nemlig sådan derude indenfor. Ja. Og vi starter der bare med at børste hendes hår. Det bestemmer du selv. Ja, og så gør jeg det med den her, før det bliver endnu bedre. Så starter jeg bare med at lave de der krabbe ting i. Klinge til at sætte håret til siden. Og så kan man se det sådan lidt af sådan nogle krab i. Det bliver man bare ved, indtil man er ved slutningen. Og bare lige en ekstra ting. Vi har ikke lige en spray, men hvis jeg har sådan en spray, så, hårspray, så skal I bruge det. Ja, fordi så holder det i længere tid i hvert fald. Færdig. Med krabber også, så kan man bare sætte enten bare... Jeg synes altid det er pænest, at man har sådan drejet det på en måde til siden, og så der hænge noget ned. Så bare dreje det sådan her. Så tag en hårklinge i. Det plejer jeg altid at gøre. Man kan gøre det på en side, eller at gøre det på 2 sider. Det er sådan lidt forskelligt, jeg synes er pænest. Og sådan synes jeg, at det ser pænest ud. Så. Det var så videoen for i dag. Jeg håber, I kunne lide den, og hvis det er, så bare giv et like eller abonnere på vores kanal.